alle sammen, og jeg kommer til den her video. I dag skal jeg lige fortælle jer noget. I glæder jer sikkert allerede. Det burde I i hvert fald gøre. Jeg tror ikke, I glæder jer. Ja, det var så lige den spændende intro. Nå, men jeg skal i hvert fald flyve hjem til Kære Danmark i morgen. Så jeg vil egentlig lave en vlog i dag, og så vil jeg sådan, ligesom sidste gang, hvor jeg sådan glemte at afslutte min vlog. Det vil jeg så ikke gøre den her gang, der skal det være meningen, at jeg ikke afslutter min vlog. For så laver jeg ligesom, så er det ligesom over 2 dage, hvor vi skal i flyet og alt sådan noget. Så da. Klokken er nok 7 om aftenen, og så skal vi snart ned og spise. Jeg har lige været i bad, jeg har lige taget mit tøj på, efter jeg har været nede i poolen. Vi har været ved stranden og alt muligt hyggeligt. Og så skal vi ned og spise, og så bagefter skal vi over i den gamle by, som er sådan, der er, ved jeg, min tredje blok, tror jeg, var derovre. Sådan mega fedt shoppingsted, sådan, ja. Så der skal vi over og have noget is og alt sådan noget. Og så i morgen, der skal jeg også over og købe en taske og lidt mere slik til taste test. Og så skal jeg købe noget slik til flyet, og vi kommer nok til at køre sådan 21, og så er vi nok derovre. Altså, hvis vi sådan rigtig flyve, ved jeg overhovedet ikke, hvornår, men... Det er altid godt at have slik, altså det kan holde en vågen, ikke? Voksne, de skal have kaffe, eller nogen børn drikker også kaffe. Ikke mig, jeg hader kaffe, altså kaffe, altså kaffe, altså. Der var sådan en bar dernede, hvor jeg sådan prøvede at bestille sådan iskaffe, ikke? Fordi jeg har set mange gør det, og det er sådan gratis, eller vi har jo betalt for armbåndet, ikke? Men lad mig følge mig ret, ikke? Markus sagde, at først ville han ikke give mig det, så var sådan, what the fuck, alle mine veninder drikker det sgu da, eller ja, en af mine veninder, ikke? Og så fik jeg det så, og jeg var... Og så var jeg nødt til at sige, at det var min mor, der skulle have det, fordi altså, ellers ville han sgu da ikke give mig det, ikke? Det smagte fandme dårligt. Virkelig dårligt. Nå, men i hvert fald, jeg skal til at spise nu, så... Og så når jeg kommer hjem, så er det søndag. Nej, så er det nok meget, meget sent om aftenen. Den er klokken nok 3, ikke? Og så er det så søndag, når jeg vågner op, og så... Skal jeg så i skole mandag, og min lillebror starter i skole tirsdag. Nu kan jeg høre på min mor, at jeg skal ned og spise, så jeg tager jer med, når vi sådan kommer ud af døren, elevatoren, alt det der. Jeg skal lige have facetime med min veninde, som sjov nok hedder Karoline, for ellers vil jeg ikke sige min Karoline. Men det er min bedste veninde, som jeg også kommer til at lave rigtig meget slim med. Ja, hvis I ved, hvad sådan slim er, selvfølgelig ved, hvad slim er, ikke? Men, hvad hedder det... I mine 3 sådan serier, der er en af dem slim, og jeg har ikke lavet noget slim, sorry venner, men det er fordi, at det skal jeg lave sammen med hende. Det kommer til at være sådan lidt serie sammen med hende. Jeg kommer selvfølgelig også til at lave lidt selv, for jeg er jo ikke sammen med hende hver dag, bare jeg var. Men hende kommer i hvert fald til at være rigtig meget med, og ja. Hende har altså valgt ikke at tage mobilen. Pissefedt, når man virkelig har brug for at tale til hende. Jeg tror, jeg ringede til en 5 gange nu. Plejer jeg virkelig at tage mobilen, det er sikkert fordi, at lave noget vigtigere end mig. Nej. Jeg elsker dig, Karoline, så det jeg vil ikke være sur på dig, selvom det er lidt irriterende, du ikke tager til mobilen. Men du tager den nok på et tidspunkt. Lige før, der ringede du til mig, og så tog jeg den, men så der bare dårlig forbindelse, og så lagde den på. Så er det jeg ikke din skyld, det er internettets lorte, fordi du nok sidder i USA, og jeg nok sidder i Spanien, så det kan ikke lige... Finde sammen. Lorte internet. Okay venner, lige forlig ser det ud som om, at folk sådan rykker sig. Min mor, jeg taler min mor, far og min lillebror. Min lillebror er ikke engang færdig med at tage sit tøj på. Jeg står herude, og ja. Så nu vil jeg lige vise jer den her punk, jeg har købt. Og jeg har også lige lavet en meget stor fejl. I kan måske huske, at jeg har lavet et haul. Og jeg var egentlig meget tilfreds med det haul. Men bagefter, når jeg har redigeret det, lagt det ud og sådan noget, så tænker jeg, for jeg er dum, jeg kommer over til at købe mere. Så jeg købte en masse ting mere, så når vi kommer hjem, kommer jeg et til haul mere. Jeg vise alle mine ting, men min lillebror kom lige ud og sagde, kan vi ikke tage vores trøje på? Og så tænker jeg, nå jo, det kan jeg også lige hurtigt fortælle jer. Det er den her trøje, mig og min lillebror har købt. Jeg har den her i blå, hvor der står, I love my brother, og også har den selvfølgelig i I love my sister. Og så har min far også en, I love my wife. Det var egentlig ham, der startede mig, og min far var ude at shoppe. Og så tænker han, ej, kunne den her være mega sjov at købe? Og så tænker jeg, åh jo, den vil jeg også godt have til mig og Oscar, men Oscar ville så ikke bruge sine penge på det. Og så var min, fordi han sparer op til en Lego-pakke, og hvilket er helt fair, fordi det er en bluse, og han er 6 år gammel. Så man skal jo ikke forvente, at han gider at bruge sine penge på noget tøj. Men så køber min forældre den til os, og vi er så glade for den, og vi går med den every day, så ja. Oscar har også trøjen på, så ja, nu er vi klar til at gå ned og spise.
Lige Oscar like for ham. Buja, buja, buja. Prøv at se, hvor brun jeg er blevet, mand. Ja, mand. Prøv at lige, der ikke er særlig mange i poolen. Se det her hvide noget herovre. Ja, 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 ja. Det var derovre, vi havde hotel sidste år, vi var her. Og Raul, vi var her ikke sidste år. For 4 år siden, ikke? Men sidste gang, vi var i Mallorca, der var det så derovre på det hotel. Men det var sådan rimelig meget dyrere. Så vi tænkte, det her det prøver vi. Og så var der jo som sagt mine kusiner og fætre den her en uge. Og så tænkte vi, det gør vi sgu. Så ja! Er et kæmpe plus ved det her hotel derovre. Det andet hotel, der er det for det første ikke lige så stor pool. Men derovre, der lukker de også poolen sådan klokken 6 eller sådan noget, når alle har spist, hvilket er mega. Vi gik lige ud, så nu starter vi lige forfra. Eller nej, ikke helt forfra, for det overgår fandme ikke. Så sige, det er, at man egentlig kan være her til klokken 10 om aftenen i poolen, hvis man vil det. De begynder bare sådan at rydde op-agtigt. Og også har fået tøj på. Det har den faktisk haft i lang tid. Det er meget larm, så jeg tror bare, at jeg tager noget mad, og så kommer jeg til at filme det. Men der er heller ikke mega meget plads på min mobil, så ja. Godt i gang med maden. Så skal få slå sig. Jeg kommer hjem, og klokken den er rigtig mange. Jeg tror faktisk måske, den er 10 eller 9. Jeg skulle lige op her på vores værelse lige og hente nogle kort og spil og alt sådan noget. Så skal vi ned og have en drink. Men ja, der var, jeg vil købe de ting, jeg skulle købe. Og der kommer selvfølgelig et haul op, når vi kommer hjem et mere. Jeg skal lige finde ud af, hvordan det så bliver, fordi jeg allerede har fået et haul. Men nu vil jeg lige bare gå ned og drikke nogle drinks. Men så ses vi i morgen. Hej. Godmorgen alle sammen. Nu er det en ny dag. Jeg har min nye buksedragt på. Venner, jeg er hoppet i bikinien, for vi skal ned og bade i poolen for sidste gang. Trist, meget trist. Så nu er mig og min mor i Alcudia, som er uden på hotellet, som er sådan en spansk gamle bydel. I kan lige prøve at se gamle mur, hvor de sådan var, og så er der bare ruder og tigger. Skal der, skal der, skal der. Nu har jeg købt 2 ting derovre, og vi har lige været derinde i varmen. Jeg har lige været i poolen, og jeg vil lige vise jer den udsigt, jeg altså virkelig, den ting, jeg nok mest kommer til at savne, når jeg kommer hjem til Danmark. Så har sol, men den har den her lige foran øjnene med en cocktail med udsigt til poolen, palmerne, bjergene deroppe, et andet hotel. Og folk løber og leger og griner. Det er sådan sygt varmt, og man bliver brun. Ligger med en cocktail, og der er en bar lige derovre, hvis man bliver tørstig. Det her kommer jeg virkelig til at savne. Her, vi har lige været inde og klædt om, og det er lidt svært, fordi vi ikke havde, rigtig havde noget værelse. Så vi var oppe i sådan en bussekabine. Nu skal vi starte spise. Nu kommer der nok en taxa og henter os, og så skal vi ud til flyveren, og så skal vi være der i lufthavnen lidt, sådan shoppe. Og så ved jeg ikke rigtig længere, så skal vi flyve, og så bliver klokken rigtig mange, inden vi når hjem. Så ja. Måske synes, det er sådan lidt pinligt at gå rundt og filme med telefon eller kamera eller whatever det nu er. Men jeg har jo haft den her blog, hvor jeg har nogle mega sjove videoer også. Det startede egentlig bare med, at jeg havde en helt normal Instagram. Mange af mine veninder der ligesom startede den her blog, og jeg synes, det var mega sjovt. Og der lagde jeg ligesom bare videoet, ligesom YouTube-videoer. Det var bare mega nødvendigt, fordi det kun kunne være 1 minut, og så ville jeg starte på YouTube. Og så fandt jeg ud af, at det egentlig ikke var så svært at oprette en profil og sådan noget. Jeg er her, men hvis I vil gå ind og se mine gamle videoer, jeg er ikke aktiv derinde. Men så bliver den linket ned i beskrivelsen. Den hedder live_blog. Og I kan også gå ind og følge min nye profil, Live Guld, som kommer til at være billeder, hvornår jeg uploader videoer og billeder af mig. Så nu siger vi farvel til buffet. Luksus, god mad, kage og pinejuice. Jeg har tjekket alle bagagerne ind. Alt er blevet mig og min lillebror og min mor og min far bippet. Der var heldigvis ingen af os, der havde eller nogen med. Men jeg hader det der med, at man bipper. Jeg bliver så scared. Vi er bare og kigger på butikker. Lige nu er vi inde i et eller andet kæmpe make-up center. Her og så helt dernede, og så går det sådan 10 minutter den vej også. Så er vi i Lufthavn, og vi har købt sådan en her Big Mentos rør. 8 små pakker i den. Så. 2 små normale pakker, ikke? Og så har vi købt 2 vingummiposer og noget chokolade, så vi er klar til at flyve. 10 eller 10 minutter, halv 10. Og vi sidder her og venter på, at vi skal afsted med flyet. Her ligger vores håndbagage. Ja. Er det noget tid siden, jeg lige har filmet sidst? Det er nok 1,5 time siden. Og vi venter på flyet stadig. Ja. Nu store er der de her små nogen, som er med alle mulige sådan nogle værme. Den er meget sød.
og jeg gav den 8 ud af 10. Og nu sidder vi i fjorden, og vi letter om 10 minutter, så vi har tyggegummi. Så venner, det er mandag nu, og jeg er i skole. Vi er sådan ude ved sådan en mose. Vi har lige lavet orienteringsløb, og eller stjerneløb. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder rigtigt. Men jeg vil egentlig afslutte vloggen af nu. Jeg vil sige en ting, inden jeg slutter det hele af. Nu går jeg jo i skole som helt normalt barn, og det betyder også, at der ikke kommer til at være videoer hele tiden. Hver weekend vil jeg prøve at lave nogle videoer, så det i hvert fald kommer en gang om ugen. Men jeg har også andet at lave, for eksempel lektier, og så indtaler jeg tegnefilm, og jeg har sådan en stor tekst, jeg skal have indtalet, og ja, jeg har også tænkt mig at tage jer med derind. Jeg er bare ikke helt sikker på, om jeg må få lov til at filme derinde, for det er de ikke helt vildt glade for, at man får alle de der sådan ting at vide, hvis man kan sige det på den måde. Det er stadig jeg i. Det er professionelle steder, og der er der rigtig mange ting, som de ikke vil have oplyst om. Så det er ikke, fordi jeg siger, at jeg er et sted, som arbejder mega meget og alt muligt. Det er lidt et arbejde, altså jeg får penge for det, og jeg synes, det er mega sjovt at lave. Og det er ikke, fordi jeg siger, hvis nogen af der sidder nogen og laver tegnefilm, at de laver et dårligt sted. Men det er lidt anderledes regler der, hvor jeg er. Det er Disney, de laver for, og ja, jeg skal lige finde ud af, om man må det. Hvis man må, vil det være vildt fedt at tage jer med derover. Og jeg skal også have til at have et rigtigt kamera og lige øve mig i et rigtigt redigeringsprogram. For lige nu, der er det bare basic på iMovie. Så. Men jeg synes heller ikke, at sådan en vlog skal være sådan vildt meget redigeret. Jeg synes det nok bare, at man ligesom bare er en selv, især i vlogs. Normale videoer kan det være fedt nok, hvis det står her, men jeg kommer heller ikke til at lave mega fed redigering. Sådan. Jeg vil øve mig i et program, og ja, så må vi se, hvad det bliver til. Men i hvert fald, nu kom jeg langt fra, hvad jeg skulle sige. Men tusind tak, fordi du har siddet med. Hej!